Skal jeg sige hej? Hej, jeg vil gerne forklare det her, de her diagrammer over menstruationscyklusen. Hver søjle, okay. Hver lyserød lodret søjle repræsenterer en menstruation. De foregår samtidig, så når et gult legeme er ved at dø, dannes der en ny follikel. Nederst ser man antal dage, hvor de går igennem uger, så det er 7, 14, 21, 28. Så når den stopper efter 28, så starter der en ny. Vi starter ved folliklen, som modnes. Det gør den, fordi FSH begynder at stige. Hjernen har altså meddelt, at kroppen skal modne en follikel med den hensigt, at der skal dannes et æg, så ægløsning kan foregå, så graviditet bliver en realitet. Grunden til, at FSH begynder at stige, er, at det æg fra sidste måned ikke er blevet befrugtet. Det har kroppen fattet, og det vil sige, at den har forstået, at der ingen graviditet var, altså skal kroppen starte forfra og prøve igen. Når hjernen begynder at danne FSH, er det et signal om, at kroppen skal modne et æg, som ryger ned i æggestokken, og folliklen forstår beskeden og begynder at vokse. I grad med, at den vokser, danner den selv østrogen, så derfor begynder grafen for østrogen at stige. Østrogen har nogle formål. Først får østrogen cellerne i livmoderslimhinden til at dele sig, så kroppen kan lave moderkage, som er væv, som giver fosteret næring. For det andet, så sørger østrogen for, at sædcellerne har de bedste betingelser, så der er god mulighed for graviditet. Derfor dannes tyndt slim. Det sker lige inden ægløsning. De første 14 dage i cyklus er der positiv feedback, og der er negativ i de sidste 14. Folliklen vokser og vokser indtil mængden af østrogen når en tærskelværdi, som får LH og FSH til at stige. Derfor bliver LH ekstremt høj. FSH stiger på grund af positiv feedback, men FSH har ikke nogen formål her. Den påvirkes bare. LH's eneste formål er at lave ægløsning, så østrogen bliver højt, når ægget er klar til at møde en sædcelle. Altså østrogen stiger, LH stiger, og så sker ægløsning. Progesteron frigøres efter ægløsning fra æggestokkens gule celler i sidste halvdel af menstruationscyklusen. Progesteron er også ansvarlig for den moderate temperaturstigning efter ægløsning. Det er en slimprop, som sørger for, at der ikke kommer betændelse i ægget, og at sædcellerne svømmer sig selv ihjel.